må finde det. Ja. Ja. Skal vi tænde lidt? Eller så rundt. Ja. Fuck, hvor nice. Hvis det kan sidde så sammen der hele vejen, så er det fedt. Altså, der er jo forskel på karaktererne, den natterand, der er. Altså, vi har jo taget nogen, der har siddet og haft madorgie på værelse, eller hvad det ellers folk er blevet taget for. Sådan alt i alt temmelig uskyldige ting. Men selvfølgelig er det overtrædelse af de regler, vi har. Der er afsat et par timer til hver lærer til at komme ud og tjekke for natterand. Og det er da klart, at så går man der rundt, og hvis man møder nogen på sin vej, som er nogle steder, de ikke skal være, jamen så bliver det da påtalt. Men ellers er det ikke sådan, det er ikke sådan favoritdisciplinen. Nej, jeg har foreslået Lars forstander, at der skulle være en bonus. At vi simpelthen kunne få lønforhøjelse, jo flere vi fangede i natterand. Men kun der hvor de ødelægger det for nogle andre, og ødelægger deres nattesøvn, og de laver nogle dumme ting. Og det er faktisk ufrivilligt. Der var et år, jeg kan ikke lige huske noget, og det er også lige meget, men der var Kira og jeg på aftenvagt, og da vi faktisk er på vej væk herfra, så ser vi ned i hallen, der er der vildt gang i den. Der er sgu rock i synagogen, så musikken den tordner løs, og så da vi kommer derned, så kan vi bare se en horde af elever, der flygter ud af hallen, og den vilde jagt går jo. Og jeg tror da også, vi fik fat i nogen. Men på et tidspunkt, og det var jo det, der var pointen, så lige pludselig, så var det dem, der nærmest fangede mig. Så vi lige pludselig var langt over 30. Og det, der var pointen, det var, at det skulle være sådan, at det ikke var Hans, der havde rekorden med hensyn til, hvem der havde fanget flest i natterand. For Hans er åbenbart kendt for at være rigtig god til at ordne det der med natterand. For hvad er det? Det er vel også en 2-3 år siden, der havde vi faktisk en meget træls episode med en elev, som vi kom til at køre en større konflikt med. Det startede egentlig med
at de havde holdt fest over på værelset, og det havde været temmelig voldsomt. Og det havde udviklet sig til, at de blandt havde været på Spåntårnet og male, og i deres kodhed havde de været over og pille julen af Anne Mettes bil og sat den op på ølkasser, så den var faktisk gået i stykker, og egentlig ikke sig selv værende. Jeg tror, det man havde oplevet før, men det var mere det, at det udviklede til, at vi måtte smide ham ud, fordi egentlig ikke på grund af det, han havde lavet, men mere fordi han løj, og han var ikke samarbejdsvillig, og kørte om hjørner med os, og det udviklede faktisk til en modbydelig sag, som kom i medierne, og vi fik sådan en masse dårlig omtale på det. Det tror jeg egentlig må siges være den værste sag, vi har haft i den slags. Jeg har lige abonneret. Hold kæft. Det har jeg jo. Helt seriøst. Kan man sige? Nej, jeg har ikke. Kan man sige min ansigt? Sådan lidt. Så er jeg ikke abonneret. Du regner lige her, når jeg bliver sgu lidt pinligt lidt før. Der var ikke engang morgen, altså. Yes. Hey guys.